Åbenbaringens bog er en apokalyptisk bog på grund af synerne, symbolerne og profetierne om endetiden, der henviser til fremtidige begivenheder og verdens ende. Velkommen til Jesus Kristus Åbenbaring Bibelstudie. Vi vil gå gennem åbenbaringen. Mit navn er Miranda, og jeg vil være din formåler. Ved afslutningen af dette bibelstudie vil du have en forståelse af følgende nøgleaspekter. Første visioner, symboler og fortolkning. Anden forfatterskab og kontekst. Tredje nøgleemater og kontekst. Lad os nu komme i gang. Åbenbaringen er den sidste bog i den kristne bibel. Åbenbaringen er meget symbolsk og profetisk, fyldt med livlige billeder og visioner, der beskriver Jesu Kristus' ultimative sejr over ondskabet, skrevet af apostlen Johannes under hans eksil på øen Patmos. Åbenbaringens bog behandler de kampe og forfølgelser, som de tidlige kristne og selv kristne i dag stod overfor, og tilbyder håb og opmuntring gennem skildringen af endetiden og Jesu Kristi genkomst. I denne video vil jeg introducere de nøgletemaer, vi vil udforske i dybdegangen gennem denne bibelstudieserie. De 7 gyldne lampestandter og deres tidløse budskaber. De 7 sejle og deres udfoldningsmysterier. De 7 trompeter med deres kraftigste advarsler. De 7 skåle, der åbenbarer Guds endelige dom og Guds forløsningsplan. En vision om den ultimative fornyelse og håb. Hvert tema er en vigtig del af åbenbaringen, og sammen fortæller din historie om Guds trofaste dighed og løfte om evig sejr.